Jamen, jeg håber, at folk vil gå ud af den følelse, når de går ud af døren, at de har fået noget wow-effekt, og de har set noget, der er anderledes, og de ikke har set andre steder i nogen som helst dagligbruse tidligere. Vi pynter faktisk allerede udefra, og så pynter vi hele vejen rundt i butikken. Det bliver sådan, at når man ser et station, hvor den er pynt, så kan man se hen til næste sted. Så det er den måde, vi gør det, så hele butikken bliver pyntet. Jeg fik ideen ved, at jeg så tv-program Kongelige Hofleverandører i tv, og så har jeg arbejdet videre med det siden. Vi kan godt lide at vise folk, hvad det er, vi laver. Yeah. Så det der med, at folk kommer helt tæt på og kan se processen. Jamen det, jeg gjorde, det var, at jeg tog hver enkelt af bestyrelsen med ind til en kop kaffe og snakkede med dem hver især om det. Og det var de heldigvis, sagde de god for alle sammen, så det var rigtig, rigtig dejligt. Det vi håber at få ud af, det er primært at være anderledes, og så selvfølgelig håber vi også at give noget kunder.